I skal høre om syres styrke, ligevægte og korresponderende syre-basepar. Stærke syrer, en fuldstændig reaktion. De bliver forklaret lige straks. Eksempler på stærke syrer, som I kender fra folkesyren, saltsyre, salpetersyre og svovlsyre. Definitionen på en stærk syre, det er, at den vil afgive sin hydrogen fuldstændigt i en vandig opløsning. Vi ser lige et eksempel her. Saltsyren afgiver hydrogen til vandmolekylet, og alle saltsyremolekyler, eller rettere hydrogenkloridmolekyler i opløsning vil gøre dette, og vi får omdannet det hele til kloridioner, så er der ikke mere hydrogenklorid tilbage. Der sker en fuldstændig reaktion. Alt er blevet spaltet. Men svage syre derimod, der indstiller sig en ligevægt. Eksempler, eller rettere et eksempel, det er eddikesyre. Og en definition, en svag syre afgiver ikke alle sine hydroner i en vandig opløsning. Det er det, der definerer en svag syre. Her ser vi på et reaktionsskema igen. Eddikesyren afgiver den her endestillede hydrogen som en hydron til vandmolekylet, og vi dannede etanoationen og oxoniumionen. Men nu sker der også noget mere. For reaktionen foregår også i den modsatte retning. Det er derfor, vi har to harpuner her som modsatrettet. Oxoniumionen afgiver en hydron til etanoationen, og vi får gendannet vandmolekylet og eddikesyren. Det vil sige, at reaktionen ikke løber til ende, men der indstiller sig en ligevægt. Der bliver hele tiden dannet nogle nogle etanoationer og oxoniumioner, og de vil hele tiden reagere og gendanne reaktanterne. Nu vil vi se på ligevægten på det mikroskopiske niveau. Vi skal lægge mærke til farverne. Eddikesyren, den har den her grønne farve. Vandmolekylet, som reagerer med eddikesyren, er sort. Og så de to produkter af etanoationen og oxoniumionen er røde. Bevægelserne i animationen er så hurtige, det er meget svært at følge med. Men prøv at holde det her i baghovedet. Kan I se, nu har vi fået det, at de to røde reagerer med hinanden og danner reaktanterne. Sådan. Og omvendt, så reagerer reaktanterne med hinanden og danner de røde. Det veksler hele tiden. Reaktant til produkt. Nu går vi videre med korresponderende syre-basepar. Her har vi eddikesyren, den reagerer med vandmolekylet. Det vil sige, her har vi syren, vandmolekylet basen, fordi den optager hydrogen. Men når vi ser på det, der foregår på den modsatte side, så vil oxoniumionen afgive en hydrogen til etanoationen. Det her er altså syren, og det er basen. Så nu har vi identificeret nogle syre-baser. Nu skal vi se på dem, der hænger sammen af korresponderende. Den her reaktant bliver omdannet til det her produkt. Derfor så sætter vi samme tal på. Det er syre 1, der svarer til base 1. Den her reaktant bliver omdannet til det her produkt. Derfor sætter vi også de samme tal på der. Det bliver 2 og 2. Nu får jeg en lille opgave. I har den her syre-base reaktion, der indstiller sig en ligevægt. Find ud af, hvilke reaktanter, som afgiver en hydrogen. Skriv S og B under reaktanterne. Læs reaktionsskemaet omvendt, altså den retning, og find ud af, hvilke produkter, som afgiver en hydrogen. Skriv S og B under reaktionen. Og den syre og base, som hører sammen i et par, får samme tal. I kan se facitet på næste side.
Sådan. Her kan I læse mere.